Hej alle sammen, velkommen til RepairGuide.dk og velkommen til en video, der ikke skal omhandle noget med lys i dag. Jeg har tidligere haft SmartThings og kører i dag Homey Pro som min primære smart home hub. Det her produkt, vi skal kigge på i dag, det virker både til SmartThings og det virker også til Homey. Jeg skulle bestille nogle ting på Amazon, og så stødte jeg lige på den her Friend Temp og Humidity sensor, som altså kan klare både temperatur og fugtighed. En af fordelene ved den her sensor, som jeg ser det, er, at den bruger standard AA-batterier og altså ikke nogen af de her små urbatterier eller noget i den stil. Vi skal have sat den til, den kører Zigbee, og så skal vi have den over i vores Homey. Og så er der vist noget med, at både Lady A og Google vist kan se eller bruge den her sensor til et eller andet. Det kigger vi også nærmere ind i. Men lad os prøve en gang at pakke produktet ud først. Og her har vi så Friend Smart Humidity Sensor. Det er jo altså, som jeg sagde, en sensor, der kører Zigbee, og den kører med standard AA-batterier. Say hello to your new friend. Og hvis ikke du kender Friend, så er det altså et dansk firma, der kommer fra Aarhus, som udvikler de her produkter. De har blandt andet også den her Friend Electricity Meter, også Zigbee, som jeg har vist jer, og som også kører med standardbatterier. Et rigtig, rigtig lækker produkt, men ellers har jeg faktisk ikke testet noget af deres andet udstyr. Et stykke sensor, så er der noget skrueværk, afpluk og noget dobbeltklæbende tape og noget pamflet. Det tror jeg egentlig ikke, vi får brug for, men det kunne da være, og resten, der lå vist et par batterier, der følger faktisk batterier med i æsken. Dejligt. Tak for det, Friend. Og lad os se her, hvor vi åbner den. Det gør vi heroppe. Og så har vi altså fuld adgang til dyret. Lad os sætte noget strøm på. Det er så dejligt, at den bruger standard batterier. En af fordelene er også, at batterilevetiden på den her vil være ret høj i forhold til, hvis man bruger de her små urbatterier. De er også fine, men slet ikke så fine som den her. Det gør selvfølgelig også, at sensoren bliver det større, så det skal man også være opmærksom på. Men super lækkert og nemt, og den står allerede og blinker rødt herinde i. Det kunne godt være, at vi lige skulle tage den ud alligevel, fordi der sidder en reset-knap. Lad os prøve en gang at tilføje den her til vores Zigbee-netværk på Homey. Så lad os gå ind i Homey og se, om vi ikke kan finde den her Friend. Du skal selvfølgelig hente appen til Friend. Jeg tror, jeg har Friend-appen herinde, fordi jeg har jo altså det her Electricity Meter. Så må ikke, at den ligger hernede. Der var Friend. Og så kunne vi godt tænke os at tilføje en Smart Humidity Sensor. Den er lige der. Opret forbindelse. Hvis ikke at sensoren hernede er timed out, ellers må vi bare reset den igen. Hold nulstillingsknappen nede i 15 sekunder. Når LED'en blinker rødt, er nulstillingen afsluttet. Det tror jeg faktisk, vi er inde i allerede. Den kommer også der, tror jeg. Enheden tilføjes. Så blev Friend installeret, som I kan se her på min forside på Homey. Og hvis vi går ind på den, så kan vi se temperaturen, og vi kan se luftfugtigheden her på kontoret. Lad os gå op en gang og tage indstillinger. Under statusindikator kan vi vælge temperatur, luftfugtighed, batteri eller ingen, hvis vi ønsker det. Og under avancerede indstillinger, der kan vi altså se, hvem der er producenten og hvad det her produkt det hedder. Jamen det var jo sådan set lige til. Så er Friend-sensoren nemt og ubesværligt sat op i Homey, og vi kan udlæse de respektive data, altså temperaturen og luftfugtigheden. Vi skal have Google, og vi skal have Lady A til at fungere med den her sensor, og Google, som vi starter ud med, er også den mest besværlige. Man skal inde i Homey oprette et flow, som bruger Google TTS, altså text-to-speech, som taler tilbage og fortæller dig værdierne, som I kan se på det her flow. Når man så har gjort det, så skal man sætte det her flow som en favorit, ellers kan Google ikke bruge det. Og så lad os prøve en gang at gå ind i Google og så se, hvordan man får fat i det her flow. Husk nu, inde i Homey skal du sætte det her flow til at være favorit, ellers kan du altså ikke bruge det inde i Google. Så skal jeg lige have briller på, og så går vi ind i Google, og under rutiner, så siger vi, at vi gerne vil lave en ny rutine.
Vi siger bare, at det er en personlig rutine, og vi skal tilføje en aktiveringsfunktion. Når jeg siger et eller andet for eksempel, så lad os tage den. Når jeg siger, hvad er temperaturen i kontor, den tilføjer vi, og så skal vi udføre en handling, og den handling er jo så, at vi netop skal kalde det flow over fra Homey. Så jeg siger, at vi gerne vil justere en enhed i hjemmet, og så kan vi rulle. Du skal helt ned i bunden, helt ned til det, der hedder tilføj stemninger. Hernede vil du finde det flow, som du har sat som favorit inde i Homey. Så vi krydser det her flow af, og så siger vi tilføj, og gem den her. Så når jeg nu siger til min Google her, hvad er temperatur i kontor, så vil den aktivere det flow over i Homey, som så taler, eller får Google til at tale tilbage, hvad temperatur og fugtighed er. Lidt kringlet, men lad os prøve en gang. Hey Google, hvad er temperaturen i kontor? Temperaturen i kontor er nu 8 grader, og luftfugtigheden er på 36%. Fantastisk. Det virker en lille smule kringlet, men man kan altså godt få det til at virke. Og husk nu de her mærkelige klammer, som I kan se på det flow, jeg lavede over i Homey. Du skal bruge de her parenteser og tuborgklammer, ellers så siger hun altså temperaturen forkert. Lady A burde kunne se den her sensor, så vi burde kunne spørge hende, hvad temperaturen er. Alexa, what's the temperature of the Friend Smart Sensor? The Friend Smart Sensor temperature is 25 degrees. Alexa, what's the humidity of the Friend Smart Sensor? That's not supported yet. That's not supported yet. Og det er sådan set standardsvaret. Jeg har endnu ikke fundet en sensor, hvor at Lady A kunne fortælle mig, hvad fugtigheden var. Hun tager altid kun temperaturværdien. Så må man ind i sin app og se resten. Det fede ved den her sensor, som jeg ser det, er, at 2 AA-batterier altså giver dig 5 års batteri. Ja, det er ikke verdens mindste sensor. Det er jo så bare placeret den et sted, hvor det ikke betyder noget, om sensoren har en lidt større eller mindre størrelse. Jeg synes, den er fed. Jeg kan godt lide designet, og så koster den kun 193 kroner i øjeblikket på Amazon. Der er link til den nede i beskrivelsen her. Normalprisen sådan på det danske marked kan jeg se er omkring 270-300 kroner eller mere. Men du kan altså få den på Amazon, indtil de sikkert ikke har flere, til 193 kroner. En anden feature ved den her Friend Sensor er, at du får talværdierne for humidity og temperatur. Det får du sendt til Homey for hvert minut. Jeg ved ikke, hvordan den gør det i SmartThings, men hvert minut kan jeg se på mine grafer, at jeg får en opdatering fra Friend-sensoren. Og så kan jeg jo via mine flows altså starte og stoppe nogle automatiseringer, afhængig af, om det er fugtighed eller det er temperatur, som jeg ønsker at styre. Det var alt fra i dag. Jeg synes, det er en fed sensor. Den er flot designet, og så rigtig fedt, at den bruger standard dobbelt AA-batterier. Tak til Friend for det. Jeg håber, jeg kan teste nogle flere Friends produkter, for de ser ret fede ud. Kan I have det godt? Vi ses. Hej hej.